Biologisk virkning af ioniserende stråling. Ioniserende stråling kan skade med levende væsener, for den kan ændre på de kemiske bindinger i kroppen, og cellerne kan dermed dø. På dette billede, I kan se her, viser, at en beskadelig celle, som deles op, kan danne en sund celle eller en død celle. Så når en celle rammes af en partikel fra ioniserende stråling, kan den beskadiges. Strålingsdosis og ekvivalent strålingsdosis. Energien, som afsættes per masse i vævet, kaldes strålingsdosis D. Og hvis strålingen afsættes energien E i væv med massen M, er strålingsdosis D defineret i denne formel, som I kan se her. Her er E den energi, stråling har afsat i væv med massen M. Tak for at I med.